Hvorfor har du tegnet en elg på trøjen? Ej, det er sgu da den flotteste elg, der er også. Og så er det også, og velkommen til den her video, hvor vi i dag spiller noget Scribble sammen med Kovatas, Beduna, Isgrupper og Katrine. Oh, dab. Altså, nye ord. Okay. Det kan godt være, at der har været en ny kæmpe update, åbenbart. Jeg kunne slet ikke koncentrere mig om, hvad jeg skulle vælge, fordi jeg skulle lytte til introen. Hov. Det var et forkert vej rundt, jo. Hov. Men, altså det er meget sødt, det her, ikke? Men jeg har ikke tegnet det endnu. Så er det ikke en julekrans? Tænk fremad. Det kan jeg ikke. Ah, men tissemyre bræk. Bræk? Tissemyre bræk. Wow. Ja, det er ikke så lækkert. Nej, det... Jeg tror ikke rigtigt, det er noget, man lægger mærke til, for at være helt ærlig. Hvilket? Hvad tegner han? Tissemyre bræk. Åh, oh, nej! Ja. Altså det... Om... Altså... Wow. Hvordan... Okay, et andet ord, det var sundhed. Hvordan tegner man sundhed? Hvorfor er der kryds hen over rød, når det var rød? Den var ikke rød. Den er rød. Hvad var den så? Bordeaux eller sådan noget? Den var i hvert fald ikke rød på min skærm. Men hvad er det der? Det er det, vi skal gætte. Jeg kan ikke stave. Jeg nåede ikke at blive færdig. Nej, gjorde du ikke? Jeg troede, det var sådan, det skulle se ud. Ja. Så der er åbenbart kommet en masse nye ord, måske? Ja. Og det bliver til sit mand i stedet for alligevel. Okay, men tegningerne er stadig grønne. Nej, det er rigtig dårligt, det der. Nej. Er det en arm, eller? Det var meningen, det skulle være en arm. Jeg skal lige finde ud af det her. Så vi går ud her. Okay, det er en massiv arm. What the fuck? Ej. Hvad sker der? Hvad er det her? Hvad er det? Så her, der har vi nogle fingre, ikke? Hvad? Er det fingre? Ja, ja. Og så er det lige... Der. Ja, han er lidt svær at sige, den der. Altså, det er ret svært at tage eller gætte forud, eller tænke forud, når man ikke ved, hvad det skal forestille. Ah, men det dør en ananas. Badonananas. Ja, okay. Det der, det er en hvidval. Blomval. Hvidval. Åh, oh, ikke nej. Sådan noget her ser ud. Kova på landsholdet. Lå, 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 lå. Kova på landsholdet. Jeg ved ikke, om det er lå, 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 lå. Hvorfor er der en palme? Det kan jeg heller ikke lide nu. Ej, jeg kan godt se, hvad det er. Det er ret nemt. Tommelfinger, tommelfinger. Hvor er du? Helikopters, det er jo forkert. Ja, men jeg finder ud af det. Jeg lader så, at I begge to stavte forkert. Hello. Hvor har jeg skrevet? Ja, yeah, helicopter! Nej, jeg... You forgot the... Oh, that's stupid. Jeg har fokuseret på den forkerte stavefejl, jo. Ja, det gjorde det. Det var lidt sjovt. Så tegner vi bare det her, altså. Hvad? Det er bare noget. Toer? Er det ikke nyt? Toer, det kan man jo Nej, slet ikke. Nej, det er der vist hele tiden været her, ikke? Nå, men har det ikke kommet på engelsk? Ja, det kan godt være. Det er det dummeste ord nogensinde, det her. Nå, Woo! Jeg vidste ikke lige, hvordan man skulle sige det i ental. Hvorfor? For der er et, du stav det for carrot. Ja, det... Ja, okay, det er godt observeret, Mathias. Ja, det er det der. Det står der, slet ikke, jeg gør, jo. Hey. Jeg er faktisk ikke så god til det her. Jeg er faktisk ret i det her.
Beduna, hun plejer at klare sig rigtig godt. Okay, jeg har næsten plejer. Lyst til at stave, fordi jeg ved, I vil kunne gætte det ud fra det. Åh oh, nej, det er ikke mit navn. Nej, nej. Altså. Okay. Nej. Nå. Kan I gætte det? Hey! Nej. For helvede. What? Men hvad? Altså, oh, den er genial. Ja. Den er måske lidt intern. Den er meget intern. Men jeg tror ikke, var I ikke begge to? Det tror jeg ikke. Altså, den er pinned inde på Discord. Du kan bare gå døren og kigge. Er den stadig det? Ja. Nej, nej, det er den ikke, det er den ikke. Så nej, var det genialt, egentlig. Kig på det. Den er tegnet. Jeg har en lineal idé. Jeg tror, det var da jeg var væk. Nej, det tror jeg ikke, jeg tror. Det er det ældre. Sige den dag. Jeg tror, jeg skal også holde mig væk. Nå, det er lige meget. Lad os bare sige det sådan, det var godt tegnet. Okay, det var ikke tegnet. Det var det, da jeg tegnede den lineal bagefter. Ja. Imens jeg kiggede efter pinned messages. Det er selvfølgelig også lidt dumt. Det her, det er ikke en... Åh, hvad var det nu, det der var? Det var ikke en radar. Hvad skulle det der være? Så... Er det en elefant? Nej. Og igen, jeg er stadig ikke helt sikker på farverne. Nej. På hvilke farver de har, men altså... Jeg synes, det er godt tegnet. Jamen, jeg... Nå, så det var... Og ikke kun controller. Jeg troede virkelig, at det var et i med et eller andet rundt om. Jeg ved det ikke. Jeg troede, det var en tændstik. Ja, også mig. Eller sådan noget i den stil. Nej, jeg troede, det var mig. Hvis jeg bare havde lavet være med at gætte forkert, så havde den været der. Tror du, det var bønner? Jeg skal bønnes dag. Ja, men Beduna troede, hun havde gjort det rigtigt. Hvad så? Hvorfor er det, du har tegnet et æble eller en pære eller sådan noget? Altså, vi kan alle... Grønne! Grønne! Jeg vil nok lave den anderledes lidt mere. Jeg siger okay. Boom! Wow. Det vil jeg nok. Katrine J is choosing a word. Hvad? Et æble eksploderer, det tænker jeg er ret godt. Yeah. Du kunne have tegnet en granatæble. Ekspederet! Den ekspedio. Var det ikke det, han sagde? Det ved jeg sgu ikke. Det her kommer til at være en meget mærkelig tegning. En lille fisk, det er rigtig godt. Okay. Ja, det, jeg har ikke tegnet det endnu. Du har ikke tegnet det endnu, hvad er det, der så? Ej, okay. Okay. Den er til fri fortolkning. Hvad er det nu, det hedder sådan en der? Hvad fanden hedder sådan en der? Kræfter med dum, Katrine. Hvad er det dumt? Ej, ja. Hvad sker der? Du er da til mænd, altså. What the fuck? Altså, jeg gætter mig på det hver gang. Det er den engjørning, altså. Ja, yeah. Yeah. Altså, det er i hvert fald ikke sådan, den normalt bliver afbildet. Jeg troede, det var en narval, altså. Altså, jeg tænkte på det, så tænkte jeg, det er simpelthen for dumt, så jeg gik på det. Og så blev du da finde den rigtige, så tænkte jeg, nå, hvorfor ikke prøve? Altså, jeg tegner det sværeste, ikke? Det er I med på. Det var vi ikke med på, nej. Ja, det plejer jeg at gøre, eller... Men mindre jeg ikke sådan lige synes, jeg kan tegne det pænt. Ej, ja. Det er godt. Hvad? Altså, jeg har nævnt, at jeg sidder med min computer ovenpå. Hvad? Hvorfor lytter jeg aldrig efter, når Katrine siger? Jamen, altså... Det kunne have været en fordel. Eller en bagdel. Hvorfor har du tegnet en elg på trøjen? Ej, det er sgu da den flotteste elg. Ej, what? Ej, det er simpelthen ikke dumt. Det skal have været en sovsplat. Ej, det var faktisk en god el. Rigtig nok. Okay,
det her det kommer til at blive virkelig abstrakt, fordi jeg ved vitterligt ikke, hvad det her ord er. Nå. Hvorfor er du så valgt det, hvis du ikke ved, hvad det er? Fordi... Men hvad? Nej, hvad? Er du begyndt at tegne nu? Ja, ja. Det her det er det, den ene del af ordet. Kan ikke gætte, hvad det er? Og det er ikke sådan, det man umiddelbart ville tro, det var, fordi det er lidt det, det er, men... Pis. Kors. Ja. Wow, Katrine. Ja. Yeah. Hvad fanden er det? Jeg kan godt se, at den skal lige tegnes om. Okay, det er det lige en sombrero, eller ja. Okay. Kan I gætte, hvad den første del er? Nej. Skid. Okay, man slår en... Skid. Man slår en... Hvad fanden er det? Det er ikke svært at gætte, okay? Altså, den sidste del har jeg ligesom styr på, men det er en vind. Man slår den ned. Noget bruger man ikke på vind. Hvad? Man siger altså ikke vind, når man bruger vind. Men I siger, at man skal tage det sværeste, så tænker jeg så, må jeg da hellere tage det sværeste. Ej, jeg ved ikke, hvad fucking vindklokke er. Ja, så jeg havde også prøvet at gøre det. Omvendt æbletræ. Hvad? What? Okay. Hvad? Altså, jeg kan ikke komme til det endnu. Man kender ikke den tegning. Jeg har tegnet mange gange. Jeg har afgivet på mange gange. Men gider I skide i havet og lade være med at vælge de samme ord og lave de samme lortetegninger hver gang? What? Er den eneste, der ikke ved det? Ja. Jeg spiller ikke nok skrible live. Du spiller det stadig for meget. Nej, men man kan ikke spille det her for meget. Det er fucking genialt. Nej, ikke det der. Jamen, er vi enige? Altså, det er simpelthen så dumt. Så er det mindst at sætte en pil på den. Lige nu, der er bare fucking flyvende æble, jo. Jamen, det er fordi, vi vidste det jo. Hun ved ikke at tage det færdigt. Jo, hun stoppede op. Nå, okay. Men det er alt for nemt for Katrine, fordi hun gætter bare tegningerne ud fra, hvad hun ved, ordene kan være. Jeg tænkte tre, og så tænkte jeg langt ord, og så... Nej, kom her. Hvorfor vil jeg at bruge tid på at skrive mustache, altså? Mustache, hey! Hvorfor skulle det være? Det er nok ikke Anders K, jeg... Måske Anders H, jeg, men ikke Anders K, jeg... Ah, okay. What, det var vi enige om? Ja. Jeg har aldrig skrevet fire kløver før. Det var fandme på tid, jeg gættede noget først. Ah, men det er et grimt træ, du har tegnet. Hvor er en stævne med det? I hvert fald ikke sådan. Vildt nok, der ikke er nogen af jer, der kan stave det. Okay, slap af. Persille. Det hedder sgu da, det er sgu da sådan, man staver til persille. Ja, det ved jeg da godt, men hvad fanden er det for et gæt? Hvorfor fanden skulle det der være persille? Det lignede jeg altså først. Hvordan vil du tegne persille? Sådan der åbenbart. Nå, det er jeg godt finde ud af. Ja, altså rimelig altså, giv mig ordet persille, og jeg tegner det altså. Okay, det, der var ikke persille her. Nu lyver hun, vi skal alle sammen skrive persille. Ja, på fire bogstaver. Nice, nice. Og man ved bare, at jeg får ikke lov til at tegne det her. Ah, men hvad fanden er det der? Nå, det er en okay. Nå, det er en okay. Jamen, jeg skulle lige love det. Okay, det kommer til at blive ambitiøst også. Okay. Oh, det kommer ikke til at gå. Oh, den er også lige lidt... Hvorfor er det ikke sådan, man lige kan gå tilbage? Det vil være mega godt. Sådan en Ctrl-Z-funktion. Ej, hvad fanden laver jeg, knægt?
Hvad skal du bruge Ctrl-Z? Ja. Gå tilbage. For hvad er det, hvor skaderen hæs? Nå, det er ja, cool. Det er nu jeg trykker altid Ctrl-Z. Og det virker bare ikke. Okay, kan I, get, kan I tegne, eller se, hvad det der, det skal forestille? Okay. En mand, der sidder i skovskiderstilling. Vi skriver lige. Adi. Det var ikke godt. Og så er det en mand her. Skulle det være Adidas? Jeg ved ikke, hvorfor det er vigtigt. Er det Emil? What? For helvede, mand. Kan I ikke gætte det? En sådan noget proteindrik? Nej, sgu da. Men... Altså, det går ikke Mange... super godt for dig i dag, Kora. Jamen, det er fordi, jeg prøver noget nyt. Det skulle sgu da noget russer. Hvorfor har du ikke en russer? Har I aldrig set en russer? De sidder altid i den der stilling og hører det der musik. Når man ser de der memes. Det er et navn. Tulipan. Jeg tænkte også tulipan. Nå. Den skal du ikke fylde ud, eller det kommer til at gå galt. Så. Jeg er bare skuffet over, at I ikke gætter mine tegninger. Jeg er simpelthen for abstrakt, altså. Ja. Men det ja. Gør det alligevel lidt sjovere. Altså, hvordan kunne man vide, at det var en russer? Ah, men Katrine, det burde man bare vide. Mm. Hvis man kender sine memes, så kender man sine memes. Det gør man sådan bare ikke. Nej. Nå. Memes er for teenager. Jeg er ikke teenager. Hvad fuck? Jeg ikke finder, det er det her. Ej, det er virkelig også grimt. Sorry. Men jeg ved ikke, hvad det der skal forestille. Jo, jeg ved godt, hvad det skal forestille. Kan der godt en gavlang? Som man siger. Ja. Nå. Man kan nå ord. Ja. Men nu der kommer nye ord, jo. Ja, så skal vi ikke vælge dem, vi kender. Altså, jeg har taget vindklokker og vodka og... altid noget der. Vindklokker, det var det godt. Her, det... Ja, nyt ord, det her. Okay. Ja. Spændende. Tæppe på 4 bogstaver. Lige præcis. Okay. Og vi gør også lige sådan her. Så. Ej, det er lidt ord, det er en frøm. Nej, jeg er stadig så forkert. Jeg er ikke tilfreds med egen præstation. Altså, hvordan kan vi tabe til Katrine? Før. Men der har været drømme før. Jeg plejer altid at tabe, så jeg er vant til det. Ja, men det gør jeg ikke. Altså, jeg startede med at ligge på første, og nu ligger jeg på fjerde. Så. Ja, du kommer ikke forbi mig, så det er fint nok. Jeg tror faktisk aldrig, jeg sådan rigtig har vundet det her. Ja, den her, den gætter I ikke lige med det samme. Så du laver en kovær, eller hvad? Det ved jeg ikke. Hvorfor, jeg tegner bare noget abstrakt. Hvorfor har du røde øjne? Øjne? Jeg ved ikke, hvad det der skal forestille. Skal man... Hvad? Ej, når vi er klar på at kigge på. Det var hvorfor øjne. Tegnede du en lort? Ej, når vi er klar på at kigge på. What? What? Okay, jeg ved godt, hvad jeg ser lige. Ja, jeg vidste det. Det var heller ikke min løs, indtil jeg læser. Nå, det skulle jeg lige så skrive. Nu min løs, det var helt forkert. Jeg har stadig forkert, men det er stadig... Meget lang arm. Lang og tynd arm. Det er ikke en lang arm, det her. Den er bare sådan lidt... Hvad er det der? Ja, I gættede den første del, tænker jeg. Sådan... What? Hvordan kan du gætte, det var det ord? Altså, jeg vidste ikke, det hed det. Jeg kunne bare se, der var mange bogstaver i. Hvad hedder det? Altså, det er måske ikke nødvendigt at pakke armen ind, når den ligesom er amputeret, men altså... Ja, Katrine, 4 bogstaver. Når der er 14. Hvad fuck er det der?
Nå, men... gipsforbinding. Jeg skulle lige til at skrive gipsbehandling, altså. Men det havde været forkert, Katrine. Jeg ligger nummer 3 nu, altså what the flunk. Må jeg jo at kalde mig Berit, altså. Nej. Ej. Flot. Hvad er det? Ja, det er det, vi skal gætte. Ja, det ved jeg godt. Ja. Hvad? Ja. Ja. Det er godt, det der. Nå. Det skal jeg rigtig sjældent, det er. Nej! Det er da undskyld, det var lidt hovedet. Ej, hun er indhenter mig. Åh, nej. Nå, så ved man, at man har tabt. Ah. Okay, det var ikke meningen. Mørkeræd. Det har ikke noget, der med mørke at gøre. Mørkeræd. Det er altid så sjovt at se. Fjernsyn. Hvorfor er det sjovt at se mig i tegn? Fordi den bevægelsen er helt anderledes. Hvad? Jamen, prøv at kigge på det. Du er mærkelig, Katrine. Er det på mig, eller hvad? Ja, det er kun dig. Og så, ja, der er en masse af dem her. Hvad fanden er det der? Nå, hvad hedder sådan en der? Nej, ikke Norge. Ej. Så, jo, det er Norge. Så har man sådan nogle... Ja, tak. Nogle ting til her. Lad os lige... Lad lige de andre lade være med at gætte det, sådan, så jeg kommer på førstepladsen her. Nej. Du har ikke noget at tabe, Isko. Du har ikke noget at tabe. Du har ikke noget at tabe, Isko. Jeg har faktisk ikke. Vi gør det sådan her. Jeg aner ikke, hvad det der er. Nej, jeg ved ikke, hvad det der, han tegner nu er. Men jeg har gættet det, så jeg er glad. Er der nogen, der vil med i biografen, forresten? Nej, hvad? Ja, okay. Jeg vil gerne med. Men har popcorn og soda han til? Ja, det var popcorn og soda, men jeg troede, det var 3 tænder. Det var den bedste måde, at tage en popcorn på. Jeg skal virkelig ikke tage ordet popcorn på et tidspunkt. Nej, vi laver lige en ny tegning. Nej. Jeg ved det ikke. Et eller andet. Hvad fuck er det? Hvordan gætte du det? Altså, prøv at se, hvor mange gange jeg har gættet. Jeg har bare været hele arsenalet igennem, altså. Det er så nemt. Du skal bare sætte en enkelt pil her. Nå, så det er... jeg var lige ved at gå galt i byen. Jeg havde ingen idé. Ej, så vandt jeg ikke. Bedste comeback nogensinde. Men, jeg prøvede da også lige at lave Rudolf. Ved I, hvad der også er det bedste comeback? Det er, når det er, I dyster med jeres kammerater om at trykke hurtigst på like-knappen. Tryk på den like-knap og tjek de andre ud, der er link i beskrivelsen, og så ses vi næste gang.